og velkommen til den her video. I dag der skal vi smage på ting med bind for øjnene. I åbner munden. Det er easy. Det er nød. Det er nødder. Men hvad for en nød er det? Det er en saltnød. Er det ikke? Er det? Det er en saltmandel. Ja, det var det hed. Jeg håber ikke, det bliver noget, jeg spiser. Husk at like og subscribe. Ja, det er meget vigtigt. Okay, I holder øjnene lukket. Ja. Det er det her. De skal have lov til at smage på. Åh. I åbner munden. Kommer en skefuld her. Noget jeg smagte. Det er noget, jeg har smagt for, jeg ved bare ikke, hvad det hedder. Er det vand med rugbrød? Vand med rugbrød. Der er kerner i. Er det ikke vand med rugbrød? Eller er det citron og rugbrød? Ej, det kan jeg ikke. Er det ikke basilikum, eller hvad det hedder? Jo, der er basilikum i. Det er pesto. Nå, ja. Fuck, jeg er god, mand. Jeg tænkte nok, det var noget, jeg havde smagt før. Det var ikke... Hold øjnene lukket. Så kommer der lige, jeg viser det til skærmen her. Jeg ved allerede noget, jeg ikke kan lide. Okay. Er I klar? Ja. Jeg føler, at det kommer peber hver gang. I åbner munden. Åbn munden. Ja. Her er Det er noget. en M&M's. Nej, en Smarties. Ja, det er rigtigt. Endelig noget godt. Ja, det er det bedste indtil videre. Jeg håber, det bliver bedre. Så. Se. Næste stykke her. Er I klar? Åbn munden. Sofie, kan du rykke lidt frem? Ind i munden. Ja. Pejpels. Den var nem. Ja. Det er spejpels. Det er det eneste, det der var nærmest. Ja. Godt. Er I klar til næste? Ja. Og jeg har alle mulige blandede smag i min mund. Godt. Åbn munden. Det er en vingummibams fra Haribo med er det den grønne eller den røde? Og der står på pakken, at den skal være sour. Hvad siger du, Julius? Jeg tror ikke, det er en jeg tror, det er sådan en lang en, der er sukker på. Ja, det er det også. Det er sådan en rør-agtig ting. Ja. Jamen, er den Den er ikke rød med mindre? sukker. Ja, det er også Er det ikke den fra Haribo? Jo, det er rigtigt. Det er rigtigt. Klar? Jeg har det. Jeg har det her. Ja, vi er klar til næste. Godt. Jeg viser lige til skærmen. Du skal lige lade være. Min lillebror er her et eller andet sted, ved jeg. Så kommer den lige. Ryk hovederne frem her. Sådan. Er der? er der. Ja. Er det gode? Ja, må jeg gerne få flere? Ja, det er det. Jo. Så viser jeg lige her. Det er det. Ja, nu skal du ikke kigge, jo. Så er den bare længere ned. Ja. Jeg lige balancere her. Og I åbner de op, helt op. Åben. Det er en knoppers. Det er knoppers.
Det er en knoppert. Er den god? Jeg ved ikke, hvad det hedder, men jeg har heller ikke smagt det. Det er min første gang, jeg har smagt. Ja. Det var det bedste, ikke? Det var Ej, jeg føler det godt. Der er et eller andet her, føler jeg. Må jeg putte min deres mund? Er det peber? Hvis det er ristet løg, jeg brækker mig. Jeg føler det Er I klar til at åbne? Åbn. Smagte det godt? Nå! Så skal vi lige have gang i Køkkenet. Det er Mundre køkken. Ja, vi er i det Mundre køkken. Ja, så sender vi bare hjem. Kommer lige ud til der. Må jeg også få en? Bagefter. Er I klar? Åbn munden. Kan du rykke lidt frem, Julius? Ja. Det der kan jeg så godt lide. Det smager af vin. Hvad er det? Det er rødkål. Det er rødkål. Det er den, der er. Jo, det er. Nej, Der er været varmt. den er stærk. Fuck, det var dårligt, mand. Ja. Sådan ja, og så næste. Der skal smages på. Ej, jeg ved, hvor er det sådan noget sygt dårligt her. Åbn munden. Det rammer lavet. Det er is. I må ikke åbne. I må ikke åbne. I må ikke tage billedet af lige nu. Det er is, jo ikke? Okay. Er I klar til den næste? Ja. Jeg har lavet slik, ikke? Jamen, jeg skal lige vise til skærmen her. Jeg gør det. Vi åbner. Jeg håber. Åben. Jamen, det er Sofie, der ikke åbner munden. Skumfidus der. Åh. Jeg vil have en. Det var den sidste. Ja. Ja. Farvel næste video. Hej. Vi skal først lige se, hvad det er. Okay, hvad er det? Det var det. Må se, hvad du har taget til os. Ja, der var remoulade rødkål, ikke? Ja. Rødkål var noget af det værste. Ja. Men det der brune noget, det var det værste. Hvad? Det var sådan noget barbecue sauce. Jeg kom til at tage min mund af det her. Nå. Og hvad hedder det så? Så havde vi pesto. Ja, det vil også godt. Så. Så var der spejepølse, det var ikke vise, vel? Nej. Så var der saltede mandler. Ja. Det smager godt. Smarties. De er også virkelig gode. Og så sådan små knoppers. Og de er så fucking gode. Det var de bedste. Ja. Var det ikke det? Det tror jeg. Jo. Ja. Farvel den her video. Ja. Vi fik også ærter. Farvel.